Hej YouTube. Som I kan se er mit Minecraft-overskrift lidt anderledes. Men det er fordi, jeg har rodet lidt med at prøve at lave en texture pack. Men så, jeg ved bare ikke, det der hvide, det ved jeg bare ikke, hvordan man får væk. Fordi at jeg vil gerne have gennemsigtigt, og ikke det der hvide. Og det samme er, ja, det kan jeg ikke vise nu, men jeg kan lige prøve at gå herind. Au. Prøv lige at gå i kreativ. Okay. Så her, hvis jeg går ned i vand, så kommer der de der hvide bobler der, ven. Så er der de der bobler. Og de bobler, de har også en hvid baggrund. Og det vil jeg ikke have. Og måske kunne I hjælpe mig. For jeg vil gerne have en gennemsigtig bagved. Og hvis jeg lige prøver at gøre sådan her, så kan jeg også lige se her, når det regner. Så kan I se her på jorden, den er også hvid baggrund. Det vil jeg heller ikke have. Og nu kan jeg se, at den er sort. Det skulle rigtig være rød. Men jeg vil ikke have baggrund på, og det er det, der irriterer mig lidt. Så hvis de kunne hjælpe mig med at få det der baggrund væk, så det er gennemsigtigt, så bare skriv i kommentaren. Og så snakkes vi ved over Skype eller noget. Så kan I ringe til mig på Skype, eller ja, så kan vi bare, hvis der er nogen, der kan hjælpe, så sig lige til. Men ellers så tror jeg ikke, det var så meget andet. Ja. Jeg tror ikke, der var så meget andet end at sige du lidt, end at sige sådan. Okay, end at sige Slenderman. Mærkeligt. Og han angriber ikke, fordi at jeg er i kreativ. Det var ham, der lige døde. Og nogle gange kan det godt være lidt spooky, hvis det for eksempel er derinde, jeg er i gang med at lave en skov. Her er det også en. Fuck. Fuck, jeg fik et chok, mand. Man. 2 sekunder. Men hej YouTube. Vi ses næste gang. Pas på jer selv til næste gang. Hej YouTube.